Mit navn er Brian Johansen. Jeg er medstifter af Casanta Trykcenter. Casanta Trykcenter er et topmoderne fuldservice trykcenter, som producerer alle opgaver fra de små til de helt store. I vores interne digitale trykkeri er vi specialister i print on demand. Det vil sige, at vi producerer dine opgaver i nøjagtigt det antal, du skal bruge. Hverken mere eller mindre. Vi tror på, at fremtiden ligger i digital tryk, da det er en langt mere fleksibel måde at producere dine tryksager på. Vi ser en stigning i markedet og producerer årligt over 20 millioner digitale tryk. For at opnå den bedste fleksibilitet har vi hele paletten af efterbehandlingsudstyr her i huset. Det betyder, at vi kan producere og færdiggøre langt de fleste opgaver fra dag til dag. Hos Casanta Trykcenter gør vi meget ud at hjælpe og rådgive dig som kunde, så du kan følge dig tryg gennem hele processen og få den optimale løsning. Med variabel data kan vi tilpasse den enkelte tryksag på baggrund af modtagerens oplysninger. Det betyder, at vi kan skifte indholdet, flette navnet ind i billeder eller lave en simpel adresseflet direkte på kuverten, brochuren, postkortet eller noget helt andet. Hos Casanta Trykcenter er vi gode til totalløsninger og kan blandt andet tilbyde konvertering og udsendelse af dine tryksager direkte til modtageren. Skal dine tryksager beskyttes yderligere eller samles i sæt, kan dette klares på vores folieringsmaskine. Vi kan også producere plastkort med og uden chip eller magnetstribe, samt CD'er og DVD'er med tryk og data. Kontakt Casanta Trykcenter og vær sikker på, at din næste opgave bliver en succes.